har lyst. De er jo lige 1,5 gang større end du er. De går og venter på det. De ved godt, det kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tattoo-bøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor lang tid skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Men hvad? Jeg forstår, du skal hjælpe en anden der. Bergerne er fucket med os, mand. Hvad snakker du om os? Hvad? Hvem? Du skylder mig nogle fucking penge, mand. Fuck mig, mand. Er du klar over det alvor, det her? Hvis det grund til, at alle jallerne ikke har hoppet på dig endnu, så skulle da fordi den gamle, der har andre over dig. Du skaffer de penge.